Det må du meget gerne. Nå, kom du godt hjem i dag? Ja, det gjorde jeg. Dejligt. Ja, det gjorde jeg. Det tog du så tog, bus, taxa? Ja. Jeg tog en taxa. Okay. Så, hvad med dig? Jeg tog tog, fordi taxa er bare meget, meget dyr. Hvor meget betalte du for det? Jeg tror, det blev 1.500, ja, okay. Cirka. Ej, hvor var det dejligt. Tak. Ej, der var så lindre kage fra det hele. Ja, tusind tak. Skal jeg have noget at drikke til dig? Det må du meget gerne. Okay. Jeg har altså kun solvand. Det er helt vildt. Okay. Synes du, det var sjovt i går? Ja, det synes jeg. Hvad med dig? Ja, jeg synes, det var rigtig, rigtig sjovt, men man var bare fuld, som man kunne se. Hvad tid tog du så hjem i går? Jeg tog hjem i 4-tiden, fordi jeg fortryder, at jeg ikke tog hjem tidligere, fordi jeg blev fucking kedelig til allersidst. Hvornår tog du hjem? Jeg tror, jeg tog hjem omkring 2-tiden. Det var tidligere. Det var smart. Det blev fucking kaldet. 2 sekunder. Ej. Må jeg se? Ja, prøv at se. Ej, hvor... Vent lige lidt. Det der er sgu da Rasmus, du så og kysse med. Det er det da ikke. Jo, det er. Kan du ikke se det der Rasmus? Det hvad? Nej. Jo, det er. Gør du det her som mod alle dine venner, eller hvad? Ej, okay, jeg var stiv. Jeg vidste jo ikke, hvad det var, jeg lavede. Du skal sgu da ikke give alkohol skylden. Ej, men altså, det må du undskylde, så... Går du sådan rundt og snaver alt muligt, og... Altså, du kan sgu da godt se, hvem du står og snaver med, selvom du bliver ruset. Altså, derfor er du stadig rundt på gulvet og ved ikke, hvad det er, du laver, jo. Nå ja, du går bare hen til den fremmede mand og begynder at snave med ham, hvis du er fuld. Ja, Ej, okay, dem der er til festen, altså... Ja, for helvede. Ej, okay, prøv nu lige at høre her, altså. Ej, jeg gider sgu da, ej. Jamen, altså, hvorfor? Prøv nu lige at vende. Nej, jeg gider sgu for helvede, ej. Hvorfor? Fordi du står og fucking kysser med min fløj. Jamen, altså, jeg vidste det jo ikke, jeg var jo stiv. Ja, men alkohol skal sgu da ikke være din fucking undskyldning. Ej, men altså, så lad os snakke om det, nej, altså. Jeg gider ikke snakke med dig. Ej, okay, undskyld, altså. Nej, jeg gider ikke høre på din fucking undskyldning. Jamen, altså, du er alligevel ikke sammen med ham. Nej, men jeg var sgu da fucking tæt på.